Er mine væghængte skabe monteret med K21-ophæng? Man kan identificere, om man har et vægthængt skab monteret med K21-ophæng ved at åbne skabet. Hvis der er tale om K21-ophængssystem, er der indvendigt i skabene påsat dækkapper i hvert hjørne. Hvis man har indvendige dækkapper i enten hvid eller grå, placeret 7 cm nede i overskabet, er der stor sandsynlighed for, at der er tale om K21-ophængssystem. For at være 100% sikker på, om det er K21, skal dækkappen fjernes. Det gøres lettest med en lille skruetrækker. Bag dækkappen vil man kunne se dette beslag. Mine væghængte skabe er monteret med K21-ophængssystem. Placer tungt porcelæn og lignende i andre skabe, gerne i underskabe og højskabe. Placer lettere indhold som f.eks. tørvarer i de skabe, der er i risikogruppen. Vægten i de væghængte skabe, der kræver sikringsbeslag, må maksimum være 30 kg. Er mine væghængte skabe sikre efter montering af sikringsbeslag? Vi har testet væghængte skabe monteret med sikringsbeslag. Testen er udført ud fra gældende EN 14749-norm og krav til overload. Testen er godkendt, og skabet er sikkert ud fra de gældende normer.